got the feeling that I wanna feel. Oh, you got the feeling that I know is real, real, real. It's in the way you look, it's in the way you love, and I can see that this is real, is real. It's in the way you talk, it's in the way you touch, and I can see. Johnny, kan du ikke prøve at beskrive, hvor vi var henad? Jo, vi er sådan set på vej en smut ud i Stillehavet, men første stop det bliver lige i Helsingør, hvor vi tænker, at vi lige går ind og provianterer og får lavet noget mand over bordøvelser og lidt brandøvelser og sådan noget i morgen, og så er vi klar, når det dårlige vejr er drevet over. Søndag er der lidt voldsomt blæsvejr, så der bliver vi i havnen, og så går vi mod nord til Limfjorden mandag, vil jeg tro. Hvad glæder du allermest til med Skotlandsturen? Jeg glæder mig til at se noget af den skotske natur, få lidt smagt lidt whisky rundt omkring, komme nogle bestillere, og så få sejlet ned igennem kanalen, se en masse ting. Så man kan kalde det et ægte eventyr? Ja, det kan man. Hvad sker der lige nu, Johnny? Jo, vi ligger og cirkler lige en lille smule rundt, fordi vi venter på, at broen åbner. Så nu skal vi bare lige sikre os, at broklammen går helt op, så vi må komme igennem. Hvordan fungerer det? Skal man bare ringe til dem, eller hvornår går sådan en bro op? Ja, der er nogle bestemte tidspunkter, men man skal lige ringe til dem, og det bliver godt vejr. Det er altid godt at lige være flink og kalde til dem. Men der er et fast tidspunkt her, og vi skal under 16:45, så... Se. Jesper, kan du ikke fortælle, hvad vores situation er lige nu her på SY Enterprise? Vores situation lige nu er, at vi har stort set ikke noget vind. Og det havde vi jo selvfølgelig håbet at have, og det viser bare erhvervsudsigt, at de er ret forudsigelige. Vi havde troet, at der kom mere vind, så vi kunne komme lidt hurtigere til Skotland end forventet, men det viser ikke at være tilfældet. Så lige nu tøffer vi afsted fra motor. Nyder livet ombord, og der er ikke så meget at gøre. Johnny, du er i gang med at kigge på ny båd. Kan du ikke beskrive båden lige nu? Ja, det er bare fordi, jeg upgrade en lille smule. Du gider ikke sejle mere? Nej, jeg tænker, at der er mere plads i maskinrummet dernede, men der kan man gå rundt. Jeg vil have en båd med walk-in maskinrum. Modtaget. Johnny, jeg synes, du sejler lidt kystnær. Hvordan kan det være? Og vi kan godt lide en god udsigt, når vi sejler. Og hvad? Bedre at være bare på hav. Klart, men hvad er det, hvor er det vi egentlig sejler hen lige nu? Lige nu sejler vi ind i Caledonian Channel. Vandvej lige igennem tværs af Skotland, så vi kommer ud i det irske hav, når vi er færdige her. Og du har fantastisk hyggeligt her. Og du har begyndt at have bestilt godt vejr, så vi slipper for den her regn. Ja, det er fantastisk skotsk vejr.
kan du ikke fortælle, hvad der sker lige nu? Jo, vi er vej igennem nummer 3 sluse, tror jeg det er, her på Fort Augustus. 3 ud af vist nok 5 sluse, vi skal igennem og løftes i. Og det er vi sammen med 2 andre både. En legebåd, som der er nogle danskere, der har lejet, og en fransk båd. Og det går egentlig ret godt. Johnny, vi er i en sluse lige nu. Hvad sker der lige nu? Ja, lige nu venter vi på, at vi lukker det sidste vand ud af det sidste slusekammer. Og så går vi I Neptun Staircase. Ja, Neptun Staircase, og så ud under jernbanebroen, og så er vi næsten ude i det åbne hav igen. Og du glæder dig meget til at komme ud i det åbne hav? Nej. Men det er det, vi skal. Og vi skal op og se Highland Gang. Ja, da du er kommet til junglen, hvad for en jungle er du i? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Men det er en jungle på den sydlige del af Moll, øen Moll i hvert fald. Lige ude ved en ankerbugt, hvor vi har lagt os ind. Og tilfældigvis, så er der et kæmpe slot. En borg måske, som tilhører klanen MacLean, tror jeg det er. Som nærmest hersker over hele den her ø. Og som stadigvæk bor der, 14. generation. Så det skal vi op og udforske. Spændende.